Velkommen til denne 12. lektion i Mabel. I denne lektion der skal vi se på vektorer i planet, eller vektorer i to dimensioner. Vi skal se på vinklen mellem to vektorer, projektionen af en vektor på en anden, arealet af det parallelogram eller trekant, som bliver udspændt af to vektorer. Vi skal se på en parameterfremstilling for en linje, og vi skal se, hvordan man finder afstanden mellem et punkt og en linje i planet. I det her, der skal vi bruge gympakken, så den vil jeg starte med at hente ind ned. Og så skal vi også, inden vi kan komme i gang, have defineret vores to vektorer for Mabel, så vi ikke behøver at skrive dem hver gang. Og det gør vi ved at skrive sådan her. Vi bruger større end og mindre end tegn til at fortælle, at der er tale om en vektor. Så vi definerer her A og B. Sådan. Så det første vi skal have, det er, at vi skal bestemme vinklen mellem A og B. Og det gør vi simpelthen ved at skrive vinkel A, B. Sådan. Og det resultat vi får frem her, det er i grader. Så vi kan lige skrive her, vinklen mellem A og B er 34,7 grader. Sådan. Så skal vi finde projektionen af A på B. Så vi skriver prøj af A, B, fordi så er det projektionen af A på B. Hvis jeg havde skrevet B, A, så havde jeg fået projektionen af B på vektor A. Og så får vi så her projektionen, og den kan vi så omregne, hvis vi vil det, til nogle decimaltal. Så vi skriver lige punktum der. 78.25. Og 104 punktum delt med 25. Sådan, så har vi koordinatsættet her, og det kan vi så skrive ned. Projektionen af A på B er 3,12, 4 og 16. Og læg mærke til, at jeg bruger decimal punktum, for som så der ikke opstår forvirring mellem, hvordan jeg adskiller mine tal i koordinatsættet. Arealet eller parallelogrammet, der kan vi skrive areal P af A, B. Og så får vi at vide, at arealet og parallelogrammet er 18. Arealet af trekanten er det halve, men vi kan også skrive areal T, hvis det var det, vi skulle. Så vi skriver lige her. Arealet af er 18. Vi har ingen enhed, så vi kan ikke rigtig komme den på. Så skal vi opstille en parameterfremstilling for den her L. Og sådan en parameterfremstilling, den består af L. Det var lige L kolon. Vi har et punkt, og punktet fik vi oplyst herop. Det var minus 4,7. Det skriver vi her, minus 4,7 plus t, og så skal vi gange det med retningsvektoren, og retningsvektoren, det var a, så den er 6,2. Sådan, så der har vi vores parameterfremstilling. Så skal vi bestemme afstanden mellem et punkt og den her linje, og for at kunne det, så skal vi først lave vektoren, som går fra et tilfældigt punkt på linjen. Der har vi jo et opgivet heroppe fra i parameterfremstillingen, minus 4,7. Og så vektoren hen til det punkt, vi skal finde afstanden til. Og den vektor, den kan vi jo passende kalde lille p. Og den siger vi så, den er så defineret som. Og så skal vi først have x-koordinaten, og vi kan se, vi skal fra minus 4 i vores punkt her, og hen til minus 5. Så det vil sige, at vi skal en ned. Komma. Og hvad skal vi så her? Vi skal i anden koordinaten, der skal vi fra 7 til minus 3. Det vil sige, at vi skal minus 10. Godt. Så har vi altså den vektor. Nu skal vi så finde afstanden fra punktet, og det gør vi så med vores formel her, som er den numeriske værdi af determinanten af vores retningsvektor, som var a, og
vores vektor, som går fra et punkt på linjen til punktet, hvor vi skal finde afstanden. Og den skal så divideres med længden af vektor A, altså retningsvektoren for linjen. Så der får vi tallet. Det er meget præcist, men lidt ubehjælpsomt. Så vi kan lige skrive eval f, og så får vi evalueret vores resultat til et decimaltal. Vi kan ikke så godt sætte et punktum her, så vi bliver nødt til at bruge den anden. Så vi kan så skrive konklusionen hernede, at afstanden mellem L og P er 9,17. Igen, vi har ikke en enhed. Og det var den 12. lektion.